Der er 3 personer, som man bør kende til, når man taler om fuldmagt. Vi har en fuldmagtsgiver, en fuldmægtig og en tredje mand. Fuldmagtsgiver er den, der giver fuldmagten videre til fuldmægtige. Det kan eksempelvis være en chef. Den fuldmægtige er den person, som handler på vegne for fuldmagtsgiveren. Det kan være en sælger eller ekspedient. Så har vi tredje mand, som er den person, som handler med fuldmægtige, det vil sige det er kunden. Yderligere er det relevant at se på bemyndigelsen og grænsen inden for fuldmagt. Bemyndigelsen er den interne instruks, som er aftalt mellem fuldmagtsgiver og fuldmægtige, og som er ukendt for tredje mand. Det kan være en prisfastsættelse, som kunden ikke kender til, eller en rabatprocent fuldmægtig højst må give til tredje mand. Grænsen er den tilkendegivelse over for omverdenen, som fuldmægtige har, og dermed må handle på vegne af virksomheden. Ved fuldmagt uden særlig kendetegn forstås det ved, at fuldmagtsgiver giver en mundtlig eller en skriftlig erklæring til fuldmægtige om fuldmagt, og her skabes bemyndigelsen og grænsen. Tredje mand må stole på fuldmægtige i og med, at han ingen forbindelse har til fuldmagtsgiveren. Hvis fuldmægtige handler inden for grænsen og bemyndigelsen, bliver fuldmagtsgiver bundet af aftalen. Jeg kunne egentlig godt tænke mig en ny iPhone 5. Har du egentlig nogle veninder eller sådan noget, der vil købe den? Altså, du skal helst sælge den for mindst 100 kroner. Ja, det kan jeg gøre. Super. Fantastisk. Hej! Hej! Ej, jeg har faktisk en iPhone, jeg sælger. Okay. Hvad skal du for det? 100 kroner. Det er da ikke ret billigt. Ja, og den er meget god, og den virker, og der er ikke noget galt med den. Ja, tak. Værsgo. Hej. Hej, jeg fik solgt din iPhone. Hej. Tak skal du have. Det var så let. Du gjorde lige som du skulle. Hvis fuldmægtige derimod handler uden for grænsen og bemyndigelsen, bliver fuldmagtsgiver ikke bundet af aftalen. Konsekvensen er, at fuldmægtige bliver erstatningsansvarlige over for tredje mand. Jeg kunne egentlig godt tænke mig en ny iPhone 5. Har du lyst til at sælge den for mindst 200 kroner? Ja, det kan jeg godt. Hej. Hej. Ej, jeg har en iPhone, jeg sælger. Ja. Hvad skal der for den? Så er det meget god. Jeg skal rigtig have 200 for den, men nu hvor vi vinder, kan jeg godt få den. Okay. Det vil jeg da gerne. Jeg tror faktisk, jeg har 100 kroner her. Værsgo. Tak skal du have. Tak. Vi ses. Ja. Hej. Hej. Fik du egentlig solgt min iPhone? Ja. Perfekt. Du skulle mindst sælge den for 200 kroner. Det har du ikke gjort. Nå, skulle jeg det? Ja. Nu må du erstatte over for kunden. Fuldmagt med særlig kendetegn forstås ved, at fuldmagtsgiveren signalerer til tredje mand, hvad fuldmægtige må sælge gennem eksempelvis en ekspedient. Dette siger noget om fuldmægtigens grænse, dog har tredje mand ikke kendskab til fuldmægtiges bemyndigelse. Hvis fuldmægtige handler inden for grænsen og bemyndigelsen, bliver fuldmagtsgiver bundet af aftalen med tredje mand. Jeg tager hjem nu, så du skal selv lukke butikken. Men vi har fået nogle nye varer, som vi skal huske priserne på. Den her ligger på 100 kroner, 50 kroner, 50 kroner og 100 kroner. Okay. Husker du dem? Ja. Godt. Vi ses. Hej hej. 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 Kan jeg hjælpe dig med noget? Jeg leder efter en touch. Ja. Vi har lige fået sådan en helt ny en. Den koster kun 100 kroner. Ej, hvor er den fin. Ja, den er rigtig Den smart. tror jeg gerne vil købe. Ja. 100 kroner her så. Værsgo. Tak skal du have. Og du får den der. Værsgo. Tak skal du have. Goddag. Goddag. Hvis en fuldmægtig skulle handle uden for grænsen og bemyndigelsen, bliver fuldmagtsgiver ikke bundet af aftalen. Fuldmægtige kan blive erstatningsansvarlig over for tredje mand, men mindre tredje mand vidste, at personen handlede uden for nåden fuldmagt. Hvis fuldmægtige handler inden for grænsen, men uden for bemyndigelsen, afhænger det om god eller ond tro hos tredje mand. Ved god tro hos tredje mand bliver fuldmagtsgiver bundet og skal derfor opfylde aftalen. Konsekvensen af dette er, at den fuldmægtige bliver erstatningsansvarlig over fuldmagtsgiver og skal erstatte et eventuelt tab. Ved ond tro hos tredje mand bliver fuldmagtsgiver ikke bundet og skal derfor ikke opfylde aftalen. Da der ikke er indgået en aftale, og der ikke er grund til at beskytte en tredje mand i ond tro, gives der ingen erstatning. Hej. Du har fået solgt noget, kan jeg se? Ja, jeg fik solgt en clutch. Ja, vi har fået en ny vare. Okay. Til 200 kroner. Okay.
Så, men jeg sætter mig lige på lære over på nogle ting. Ja? Okay. Hej. Hej. Ej, et halsterklæde. Ja, det er helt nyt. Hvor meget koster det? Det koster 200. Altså jeg var her i går, så kan jeg ikke få noget rabat? Jo, jeg kan godt sælge det til dig for 100. Jamen, det er perfekt. Jeg har 100 kroner. Tak.